fuldstændig begejstret for Sols nye Skyliner, for det kommer til at betyde noget for turismen. Det bliver et nyt varetegn for hele hovedstadsområdet, at Sol, som skaber en masse nye produkter hele tiden, masse nye innovation på den ene og på den anden måde, også skaber det her spektakulære Skyliner-projekt.